Hej YouTube, jeg hedder Mette, og det er min kanal, og jeg skal lave det, der hedder et haul. Så lad os komme i gang. Hej. Det vi har i dag, det er sådan her til vatrundeller, og den ser sådan her ud. Nu skal vi lige prøve sammen. Sådan her. Og så kan man se det derinde. Så jeg tænker lige at putte dem i, så kan vi se, hvordan den ser ud. Så har jeg fået det lagt i, og det ser bare sådan her ud. Og jeg synes, det er ret smart. Og jeg glemte lige for at sige, at den her den koster 30 kroner. Så ja, det var den første ting. Det andet jeg så har købt, det er sådan 2 pensler. De kan lige få til bud. Og hver pakke kostede 20 kroner. Og så sæt her med 2 i koster 20. Det er jo godt lige se, at han ikke vil. Den vil ikke ligesom jeg vil. Det her det er bare en almindelig børste, og så sådan en her. Så har vi en her mere, den koster også 40, eller også 20 kroner. Nu vil den ikke ligesom jeg vil. Og det her, det er sådan en lille minibørste og sådan lidt skråbørste. Kan se, den går lidt skrå ned. Så også noget, der er mindre kedeligt. Jeg har nogle flere børster og sådan noget. Så har jeg købt her 5 barberskraber. Koster også 20 kroner. Og ja, jeg elsker bare dem. Jeg vil gerne prøve dem. Jeg har brugt dem før, og jeg elsker dem. Og så har jeg her, fordi der er nogle hørepropper, og så noget til at have ørepropperne i. Vi kan lige prøve at åbne dem. Sgu nok, jeg henter lige saks. Det er nemlig fordi, det er fredag i dag, og søndag morgen klokken 4:30, der tager vi til Tyskland. Nej, ikke Tyskland, til Sverige. Og så fordi jeg skal stå sammen med nogle andre, og de snakker noget om, at de godt kan snorke. Og jeg dur ikke til det der at høre på folk snorke. Så nu tænkte jeg, ved hvad? Så tager jeg det mulighed med at købe nogle ørepropper. Og her er 4 sæt. Der er 3 her, så du kan se, der lige ruller noget i min hånd. Og der er 2 her. Så det du egentlig gør, det er bare lige åbne her. Der er en brugsudvisning. Og så er der et par ørepropper. Så, ja. Skal jeg bare lige have med. Jeg har lige noget her bagved, der støtter, så jeg lige hurtigt kan putte dem i, indtil jeg får dem lagt videre. Samler vi lige alt det her. Så den smutter vi over på det, vi skal pakke ned. Så går vi herud. Så har jeg lige nogle dugte her. Vi tager lige dem, der er mest usunde. Jeg har købt en karton smør. Fordi jeg skal nok smøre med, så jeg tænkte, det var en god idé at lige hurtigt få det gjort. Så det har jeg så gjort. Så har jeg også en børste her. Den har også kostet mig de der 20 kroner. Jeg skal lige se her, fordi den gider ikke rigtig ud, kan vi se. Den har også kostet 20 kroner. Og det er bare sådan her, dansk almindelig børste her. Der er ansigtsbørste. Har jeg også en her. Den er lidt anderledes. Har også kostet 20 kroner, og det er en kabukibørste. En lidt anderledes kabukibørste. Men den er mega fed. Jeg har også en lille en. Den har jeg så ikke købt i dag. Jeg købt for længe siden en anden slags af dem. Men den her, vi har noget, der hedder Toldbogen. Nej, ikke Toldbogen. Clara Co.
Så jeg synes bare købt den i klar og ko. Jeg kan lige se her, der er lige noget her, jeg skal åbne her. Altså, det går ud med godt. Nå, den er varm. Hvis du kigger her tæt på, så er sådan hårdok, som popper op nogle steder og sådan noget. Derfor et hår lige der, ikke så tidligt på cam. Nogle hår der og sådan lidt rundt omkring. Så er noget her til 15 kroner. Nogle make-up svampe, som jeg faktisk ikke helt har set før. Det er noget, der lige er kommet ind i vores butik. Det har ikke lige været der nu, så nu vil jeg lige slå til. Og de har kostet 15 kroner, ja. Jeg har en her, meget solid. Jeg ved ikke lige helt, hvad jeg skal forestille, men det ene ser sådan her ud, og så ser den anden sådan her ud. Mega fed. Ja, så har jeg også lige den her, som min telefon står og hviler på. Det er en pengekasse. Så den op, så vi gør lige sådan her. Så kan du se, så er der en masse huller. Nu skal det gøre sådan her. Så har jeg lige nogle euro og nøglerne. Og så kan du tage ud, og så kan det ligge noget dernede. Så den er bare hernede. Og så sætter du bare lige den der på. Lægger du bare ned, tager nøglerne. Putter den i hullet. Og drejer. Og så kan du se, at du kan ikke åbne den igen. Så drejer du den hen, og voila, åbner op. Jeg vil til at lave noget mere i YouTube. Men det ville være rigtig, rigtig dejligt, hvis I kunne have lyst til at skrive nogle idéer til ting, jeg kan lave. Altså videoer, idéer til videoer. Så bare lige skriv dem ned i kommentaren. Og så vil jeg nok begynde at lave det. Men jeg har brugt 190 kroner i dag. Men vi ses. Fortsat god fredag derude. Hej.